Hvem vinder det her? Ja. Jeg har lige slået med 6, og så er jeg ved at vinde den her med 6 igen. Er det rigtigt? Nej, det står meget. Han har lige vundet, men det står meget lige nu. Alt kan ske, som du kan se. Ej! Ej, lad være, Puts. For helvede, mand. Så. Ej, fuck, I ring, mand! Jeg lige klæder mig. Madsen, så kommer Gravlund bagefter. Har I intern konkurrence, eller hvad? Er der en liga? Ja, nej, liga har vi ikke. Det havde vi, sidste år, men vi er ikke kommet i gang med en turnering endnu. Så det er mere alle mod alle. Det er måske træningsopstart, det her. Ja, det kan godt være. Der er nogen, der ikke tør gå i gang med en turnering. Jeg nævner ikke navn. Det må folk gøre. Jamen, du kan prøve at se. Det er Steffen. Steffen tør ikke, fordi han tager. Ja, det er rigtigt. Steffen Rasmussen? Ja. Ja. Sådan, det er konceptet. Er det fordi, han har ringet til Bob, eller hvad? Ja. Han var god en gang, men nu er vi kommet på et ordentligt bord, og så er han blevet rigtig dårlig faktisk. Så det er derfor, han ikke rigtig ved. Der er jo mange, der har problemer med deres bobbord, hvis det ikke er hurtigt nok, så putter de kartoffelmel på. Er det, hvad bruger I? Det gør vi også. Det gjorde vi tidligere, men nu har vi simpelthen fået et superbord her, så vi har ikke brug for kartoffelmel imellem. To op. Peter, hvad siger du til deres lille kamp her? Den er efterhånden taget 20 minutter. Ja, men det er desværre meget normalt. vi spiller tit meget defensivt og destruktivt bob, men det er meget underholdende. Hvem er den bedste bobspiller i AGF? Ja, det er jeg. Så må vi godt lyve lige pludselig. Nu er til at lyve. 1000 til dig, mand. For ramme en. Jeg har en tur. Så lige ligge ned i hjørnet. Flot for dig. Du har en tur. Men har du ikke mig. Tak ham. Så løber ind. Du tager en tur, Nej, Jeg er rød. Ja, grøn afslutter også. Ja, jeg var sgu afslutte med 6 brækker. Tillykke for dig. Det var første gang, du i dag. Hvad siger du til sejren, Per? Forventet. Der er ikke rigtig så meget andet at sige. Så det var... Jeg fik, hvad jeg kom efter.